Slow motion. Herover imod. Vi skal herover imod. Jeg kan ikke se en skid. Fuck, det er Prevo. Det stikker af i løn. Kan du nå igen? Tur mere. Tur mere. Ja. Bare derovre. Ej, puha. Det lugter det som dårlige heks. Hold kæft, der er meget røg her nu. Hvor Jeppe? Det er godt, drenge. Hey. Fuck, nu er meget den der. Det var Nico, han tog det lige. Jeg har spændt alt for meget ude i bunden af ryggen. Run, gå ind og tage det. Her. Gun med. Vil ikke have en gun? Vil ikke have en gun igen? Og så... Det ser fedt ud. Jonas, du skal kigge mere over mig, hvis det er, du skal... Eller skyde herover, Mo. Det er badass nu. Ikke skyd mig.